Hey, what up everybody? Jeg er sammen med Topstage. Ja, så er jeg. Vi har endelig aftalt at mødes, og vi skal lave en smoke talk. Så har vi lige en hver til at starte ud. Ja, ja, og så deler vi lige den her til sidst. Yes. Så Topstage vil ikke vises på kamera, det er også fair nok. Det skal være plads til. Det er ikke alle gæster, der har lyst til det. Nope. Jeg har også haft gæster, hvor der var en hel flok, ikke, der ikke ville vises på kamera. Shit. Men ja, du har set Smoke Talk før, ikke Topstage? Ja, jeg har set det hele. Ja, Topstage han er subscriber til min kanal. Ja, ja. 100%. Så, og han kommer næsten altid på streams. Næsten altid på stream. Ja, han lige har tid i hvert fald. Ja, ja. Og jeg har selvfølgelig givet en cola til mig og ham, så vi er klar. Ja. Skal vi lige vise her. Der er sgu styr på det hele her. Skal vi starte? Skal vi fyre op? Skal vi fyre op for den? Ja. Synes jeg. Det er et meget luksus sted det her. Ja. Jeg tror ikke, der kommer nogen. Nej, der er ikke noget. Kun hvis der er lige nogen, der går en tur med deres hunde. Ja, ja. Så slukker vi. Så gemmer vi den også. Ja, ja. Skal jeg lige give dig et tip? Ja. Okay, du kan se det, når du gør sådan, ikke? Prøv at køre den sådan hele vejen sådan rundt om her. Ah. Og så når du går frem i den, så bare pust ud. Og så når den er krakkeleret op i toppen, så bare... Sådan der. Så er gang i den. Oh no. Ja. Det sker. Ja, det sker, det sker. Det heldigvis har vi en til. Ja, ja, det er det. Nå, skal vi lige fyre? Ja, lad os. Sådan der. Stærkt. Kan man meget spørge om noget? Hvordan fandt du min kanal, og hvor længe? Jeg ved ikke, hvad fanden det er. Hvordan fanden var det, jeg fandt der? Det ja, hvad fanden jeg har været som, så der har jeg bare været over en måned. Det ved jeg. Ja, ja, ja. Over en måned har jeg fulgt med. Det ved jeg ikke. Jeg så et eller andet med, jeg har set en video, fordi jeg har set, du ved, noget dansk has. Altså, jeg har søgt på nogen, der ryger has på YouTube, altså danskere, så du ved ikke. Og det var jo svært at finde, det var sådan nogle gamle kanaler, man fandt for sådan to år siden og sådan noget. Så ja, ja, så man ikke lavede videoer mere? Ja, præcis, så man ikke lavede videoer mere. Så fandt jeg bare dig, så havde jeg set den der video med din mor også. Ja, ja. Den har jeg set allerførst, der gik jeg lige ind og kiggede der, og så er der Smoke Talk. Så tænker jeg sådan, okay, det er fandme fedt. Ja, ja. Det er fedt dig. Ja. Så, ja, ja. Når jeg stopper med at ryge, ikke, så bliver det drink talk. Så kommer der forskellige, så kan folk tage en helt anden drink med. Ja. Og så bliver det. Det kan man godt. Ja, du stopper jo, når du... Ja, når jeg er 28. Der er stadig mere end et halvt år tilbage. Ja, okay. Det er 1. januar. Og du har den første? Jeg har den første 8. januar. Okay. Ligesom Elvis Presley. Åh. Og Kim Jong-un. Hold da kæft. Ja. Kim Jong-un? Ja, ja. Han der er præsidenten der. Ham der er lederen af Nordkorea. Åh, oh, ja, ja. Han er syg. Han kan nogle ting, ham der. Ja, ja. Måske man skal ikke lege med. Nej. Bestemt nej. Ikke, nej. Ja, ja. Ja, nu nyder vi bare lige pinden. Nu nyder vi det. Nu nyder det gode vejr, som man lærer. Du kommer helt fra Slagelse af. Det er heldigvis. Heldig er det godt vejr. Ja. Hvis det er dårligt vejr, ikke, så ej, det har været lidt bedre. Ja, ja. Hvis det havde regnet eller været fucking meget blæst. Ja. Altså, så har man sgu nok været nødt til at rykke det. Ja, ja, præcis. Men nu sidder vi her sgu. Ja, og det bliver til noget. Det bliver til noget. Ja, der kommer en fin fyld i den her i hvert fald. Ja, jeg har puttet 0,9 i begge, i alle tre. I alle tre? Ja. Og du købte for 200, eller hvad? Jeg købte for 200. Shit, hvad? Det er næste øl, eller? Jeg skulle lige have lidt til. Jeg skal også have en til stream, når jeg kommer hjem. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, ellers så går det slet ikke. Ej, jeg tænkte mig at lave 4, ikke? Så jeg havde en til derhjemme, ikke? Ja. Men så konede. Det faldt ud. Du ved, det faldt bare helt ned. Men jeg nåede lige at redde den på mixerbakken. Åh, jeg så shit. Det, jeg så det, og så var Vildt, man. Har du selv lavet den her? Ja, det er kogen. Nå, det er færdig lavet? Ja, det er færdig lavet. Altså, jeg synes sgu, det er meget stabilt nok i forhold til det færdig lavet der. Ja. Jeg troede fandme, at det var, at du selv lavede den her. Nej, men det er ikke fordi, jeg ikke kan. Jeg kan godt, det er der også videoer med, hvor jeg har gjort. Men det var fordi, at man er blevet lidt doven, og man ryger ikke så meget, ja, som man har gjort. Ja, det bliver godt, det bliver godt. Ja, ja. Det bliver godt sgu, det bliver godt. Også bare fordi, at jeg bare gerne have en joint, og så. Det er lige bare ja, været at lave film. Ja, ja. Præcis. Har du prøvet at ryge bange? Det har jeg aldrig. Fuck, det ved jeg ikke, hvorfor jeg aldrig har prøvet. Nej. Det er fandme godt at prøve. Nej, min kammerat, ikke, men det der Ronan, han laver, som også laver musik, ikke? Han laver udenlandsk musik, der er meget. Han har 500,000 listener på Spotify. Ja, hvad ham, du var også kogus. Ja. Ja, ja. Shit. Så, hvad det hedder, så, og... Ronan, Ronan, han skal til at flytte, ikke? Fordi der er asbest i hans lejlighed. Åh, oh, shit. Ja, så han, men når han lige har fundet andet sted at bo, ikke? Ja.
det var i sin egen lejlighed igen, ikke? Så man der så så inviterer han mig og hans lillebror og ham den anden på stream der, Jarle der, ikke? Oh, ja. Jarle, han er fucking nice, han er fucking ja, nice. Ja, ja, jeg vil gerne have ham mere med. Han vil gerne have ham med på en smoke tour. Ja, han virker som en der vil, gerne vil. Ja, ham må man sgu ikke se til. Nej, men også fordi man når det Ronan har jeg kendt siden folkeskolen. Okay. Men jeg har ikke snakket med Ronan i 10 år. 10 år? Åh, shit. Men det er fordi jeg startede på efterskole, ikke? Og så stoppede kontakten, ikke? Men så her sidste år så jeg Jarle, han var i Slagelse faktisk lang tid siden, men han skulle bare købe, men det er fordi han er bedste venner med Ronan, og Jarle mødte jeg på Tamo. Åh, shit. På grund af at han var i praktik, han kommer fra Tamo København. Så var han bare i praktik i Vordingborg. Fedt. Det skal du sige dig. Ja, og så blev vi bare gode venner. Og så jeg, at han var i Slagelse, så var jeg tænkt sådan, lad mig lige skrive os. Lad mig skrive, jeg kan godt give en join. Ja, det er fedt. Og så sagde han, kom til Sorø. Jamen, det tager 7 minutter. Fint nok. Shit. Og så fandt jeg ud af, at Jarle og Ronan er bedste venner. Det er fandme vildt. Ja. Det er sgu vildt. Der er sådan en vild. Ronan har været tv med Jarle. Jarle er bare sløret, ikke? Ja, ja. Hvor var de bare i en lejlighed fyldt med stoffer. Ja. Og man kan bare se ham stikke coke. Vildt. Laver du ikke din halvårlige streams? Jo. Hvornår er det tid? Det må være i juli, men der kommer Svampe stream. Svampe stream? Skal du få Svampe? Ja, ja. Første gang, the virgin time. Ja, jeg har ikke fået Svampe heller. Åh, du sagde, du har shampoo på det. Ja, men overvejer det i hvert fald. Ja. Det er noget, man skal nå, før du bliver for gammel. Jeg skal også nå det, før jeg bliver for gammel. Jeg tænker, når jeg bliver 30, så hvis jeg ikke har prøvet det, så er det for sent. Ja, præcis. Men du ligner slet ikke en på 28. Du ligner en på... Jeg er 27, men jeg ved, hvad du mener. 27, ja. Jeg ved, hvad du mener. Måske... Du skyder på 22 måske. Jeg er 27, men så er det kørekort. Ja, kom med. Jeg lyver ikke om det her. Jeg er født i 1997. Shit, mand. Du ligner slet ikke en på Men det er min gener, jeg er asiat, jo. Ja, nå ja, det er rigtigt. Vietnam der. Ja. Ja. Er 1997? Syg. 8. januar. Syg, mand. Jamen til alle dem, der siger, så der ikke tror, jeg er så gammel som jeg. Jeg er 27. Ja. Så. Ja, skal vi lige smage på colaen her? Ja, lige taste det, som Matt Gaming ville sige. Ja, præcis. Skal vi lige skåle på det? Ja, vi gør det. Skål. Ja, det smager godt. Det smager, som det skal. Ja. Det smager, som det skal. Det kan sgu altid noget med en cola engang imellem. Fra 1 til 6? 6 stjerner. Altså. 6 stjerner, altid. Altså, det samme med Faxe, det er også 6 stjerner. Ja, Faxe. Det er også fødderen. Det er også godt til Faxe. Hvad er du så mest til, cola eller Faxe? Desværre. Jamen det synes jeg også. Jeg kan ikke beslutte mig. Om sommeren så tror jeg, det er mere sådan, hvis man er på stranden eller sådan noget. 100% en kold Faxe måske. Ja, ja. Men hvis man er måske til sådan et arrangement eller sådan noget, så cola. Eller så, som man er så ved sin klasse, ikke? Ja, ja. Hvis der er det, selvfølgelig. Men sådan noget med en cola, det er aldrig, det går man aldrig galt i byen. Nej, det gør man sgu ikke. Det er en klassiker. Jeg tager min anden lejle. Må jeg lukke din lejle? Ja, den er også. Ja, den er lidt bedre. Det var for, jeg var sikker. Jeg ville tage på gas. Jeg skulle have lukket lejler. Nej, det er bare altid det, man løber tør på. Det lejler. Det er bare den ting, man aldrig har. Jeg synes altid, at jeg taber ved lejler, der er ude og sådan noget. Hvad kan du være nu? Jeg kan godt mærke det. Kan du det? Kan du det? Ja, en lille smule. Jeg røg en tidligere, hvis jeg... Jamen jeg tror også, det, hvad det hedder, mange af mine seere ryger lidt mere end mig. Ja. Fordi jeg ryger sådan stille og roligt, jeg hygger mig med det. Ja. Og hvad det hedder, det er meget sjovt, jeg ryger off-cam. Ikke fordi jeg ikke kan ryge. Nogle gange ryger jeg selvfølgelig også off-cam. Ja. Men du ved, jeg vil heller ikke have, men jeg er også meget produktiv, så jeg vil ikke have det, så jeg vil ikke have, at det bliver spildt. Ja, nej, det er det. Og det er også bare godt at være sådan. Ja. Fordi i sidste ende, så laver jeg noget produktivt. Ja, ja. Det gør vi nu. Du er ude af det jo, ikke? Ja. Du kommer til at kigge på det, der siger, at det var godt. Præcis. Det er sygt, og det kan også godt være, at det er jo ikke sidste gang, vi mødes jo. Nej. Så giver jeg måske næste gang, så røger jeg skunk eller et eller andet, så giver jeg det. Ja. Ja. Men... Så får vi, det er sagtens. Jeg vil gerne mødes igen, det er hyggeligt. Ja, det er sgu skide hyggeligt, der. Og så god content, ikke? Hvis så skulle I flytte fra Slagelse eller hvad? Ja, når vi har solgt huset, det tager 2-3 år. Så 3 år siden. Vi har lige lavet taget, ikke? Og gulvet, det har du set. Åh, oh, ja. Og så skal vi lave vinduerne. Ja. Lave mit værelse, skal vi også. Der skal vi også lave loftet og gulvet. Åh, oh, ja. Og vi skal også fikse størrene. Ja. Ja, og så skal vi fjerne hønsehuset, for vi har haft høns her i 2022. Åh, oh, shit. Ja, men de døde i 23 på grund af en rev. Oh. Og det sjove også er, jeg ved ikke, om du har set en smoke talk med svampen. Svampen, det kan godt være. Ja.
Svampen, hvad nu det hedder, det er også en vendt tabu. Han er bøsse. Hvad? Er han bøsse eller hvad? Ja, ja. At han var. Åh, oh, shit. Vildt, man. Ja, ja. Men jeg vil selvfølgelig også vælge at være i sit liv, men... Men jeg tror, alle har haft, drenge har haft den her drøm, jeg vil gerne være YouTuber. Det har vi nok ikke, når man har været lille eller... Ja, ja, på et tidspunkt, ikke? Bare på et tidspunkt, ikke? Det er derfor, jeg er glad for at holde fast i det, ja. Fordi... Hey. Ja, du nåede langt jo, kan man sige. Ja, præcis. Ikke? Så er det stille og roligt, ikke? Ja, ja, og du ved, jeg vil også gøre det for mig selv. Ja, ja, præcis. Ja, ja. Altså, jeg laver det altså. Den der, jeg stopper, ikke? Der er et halvt år efter, jeg bliver 90. Fordi jeg tænker sådan lidt, okay, jeg skal lige sikre mig, jeg ikke dør nu. Fuck, man. Ja, ja. Og så kommer det bare der, pjuska! Ja, præcis. 100%. Jeg tror også, når jeg tager til Holland, fordi jeg, men der har jeg tænkt, selv hvis jeg er 28, ikke, eller 30, så kunne jeg godt finde på at ryge der, fordi det er lovligt. Ja, det er livsoplevelse. Ja, det er lovligt. Der kunne jeg godt finde på det, men du ved, der er nu, altså jeg vil stadig have mit coke, du ved, når jeg ser, at jeg stopper med at ryge. Ja, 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 det kan man jo også godt, hvis det er halvår. Det kan nogen styre. Ja, hvis man ikke tager det i så store mængder, så, ja, ja, så er det fint. Ja, jamen jeg deler det også med folk. Ja. Men det hedder... Ja, du skal aldrig begynde at gøre det der, hvor du bare ikke rammer til dig selv på en aften, for det bliver bare... Nej, men jeg sniger for at komme med Bronen. Ja, ja, men del det altid, og så måske halvere det lidt, ikke? Ja, også fordi jeg kan godt mærke, når jeg begynder på den der knude der i maven, ikke? Har du, hvad det hedder? Kan jeg godt mærke, at jeg skal stoppe. Knude i maven? Ja. Det har jeg sgu prøvet. Nej, men det er også fordi, hvad det hedder, jeg tror det er fordi, jeg tager det så sjældent måske, jeg så lidt meget dengang, og det var meget stærkt. Ja, du kan godt få mavesår af det jo. Nej, men ja, jeg ved det godt, men jeg klarer mig. Jeg skal bare huske at spise. Ja, ja, det er det. Altså, men nu, jeg føler faktisk, men jeg får videre min bokstræning, jeg er faktisk ret sund. Jeg er faktisk i god form. Ja. Så må du ikke et par stopper, jeg tror ikke et par stopper skader. Ej, det tror jeg, så det tror jeg på faktisk. Det gør det jo. Det er jo, ja, ja, ja. Det er sgu ikke egentlig, du kan få overdoses, hvis jeg ved det. Det er rigtigt, men du ved, hvis jeg holder det til hver femte måde, det vil jeg gøre. Ja, hvis jeg holder det, som du gør, så er der ikke skade i det. Så gør det ikke noget. Det skal bare ikke blive hverdag, eller det er aldrig hverdag. Hver weekend. Som, det er aldrig hver weekend. Ej, det er fandme dumt. Det gider jeg ikke. Så vil jeg bare rulle. Ja, præcis. Eller drikke med en bajo. Ja, drikke en bajo, det kan man også. Ja. Det kan man sgu også. Man kan mange ting i den her verden. Må jeg spørge, hvad er din yndlingssmoketop af dem, du har set? Du har lavet en med ham der, hvad fanden hedder han nu? Paddy. Lille Paddy. Ja, Paddy var med på den, og så var han havde langt hår, jeg kan ikke huske. Langt hår. Ja, så en skæg. Skæg. Det var brun hår, så. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Han lignede lidt Jesus, man. Okay, en med Paddy, og han havde langt hår skæg. Ja, det er lidt ældre video. Ja, men der er smuk talk. Du ja, smuk talk, det var sådan sjovt. Kan du vise den? Hvis du har telefonen? Det kan jeg godt. Jeg ved ikke, om jeg har liket. Hvad har du lige lighteren, så der er lige op på det her svin her. Jeg ved ikke, om jeg kan finde video, men jeg kan nok godt finde ham der på en af de thumbnails, måske. Ja, ja. Kan du ikke kigge på banneret bare og vise på det? Det kan jeg også. Hvis han er på banneret. Ja. Skal så... Han har langt hår skæg. Han er ikke engang på de banner, tror jeg. Nej. Ved, jeg troede faktisk, han var på de banner. Måske er det ikke et medlem? Jeg tror ikke, han er medlem. Han har været med få gange. Få gange? Ja, ja, det ser jeg. Hvad har han ellers været med i? Er det den, hvor vi spiser vingummi? Jeg tror også, han har været med i den der, hvor vi spiser CO2-vingummi. Der har jo kun været én. Asbjørn? Ja, Asbjørn. Ja, Asbjørn. Ja, ja. Fucking ja. Slange, fucking slange. Hvorfor? Må jeg fortælle historien? Du har ikke hørt historien. Ja. Hvorfor ikke snakke med Asbjørn mere? Fordi det har jeg fortalt på YouTube endda. Mm. Okay. Du ved ikke, hvem du har også hørt om Omar, ikke? Ja, alt det der Omar. Det er Omars skyld, at jeg ikke har været med Asbjørn mere. Er det? Ja. Jeg vil gerne være ærlig her, ikke? Også fordi, hvad nu det hedder. Jeg kan være ligeglad. Han tør ikke at gøre mig noget. Og han gør mig ikke noget. Altså Omar. Ja. Jeg har, altså det eneste de vil ikke, det er bare irritere mig. Shit. Du ved, bare være råbe af mig. Ja, det gør ikke mere. Okay. Men ja. Altså, de kommer ikke at tæske mig. Det kan jeg godt love dig. Ja, det er altid godt. Fordi vores problemer går ikke så langt. Nej. Men hvis der er nogen, der skylder, men jeg skylder ikke dem penge, de skylder mig penge. Ja. De har taget 17.000 fra Asbjørn.
og 6.000 på Patrick. Seriøst? Ja. Og de har mistet min bank på grund af det engang. Jeg har fået ny bank på grund af det. Sygt. Jeg havde ikke nogen bank i 7 måneder. Ja, det er fandme sygt. Ja. Det er sygt, ja. Jeg bliver nødt til at have min løn på min fars, sendt til min fars konto. Ja, så bliver det bare taget, eller? Nej. Vi har masser af penge, så der er ikke noget der. Åh, okay. Og så holder vi den bare. Så husker min far bare, hvad der var mine. Nå, shit. Min far er skøn. Du har jo set ham. Ja. Ja, han er blind. Er han blind? Ja, han er sklerose. Nå ja. Ja, det ved jeg godt. Han er ikke blind, er ved jeg. Ja. Det ramte øjnene først. What shit. Altså, så hans venstre sidder varm, så det er derfor, jeg kan lyse så meget mere, som man gør. Det bliver bare værre og værre. Åh, fuck. Jeg skulle tage røv på et tidspunkt. Oh shit. Ej, du ved, han er min far, så jeg skal gøre det. Men jeg var imod det. Det var rundt af par. Men er han helt blind, altså 100%? Han kan se 0,001%. Okay. På det ene øje. Nej, han har også syg nu på det andet, eller? Nej. Åh, shit. Fuck, det er slemt jo. Det er jo ikke sjovt. Ja. Det er overhovedet ikke sjovt, faktisk. Stærkt ham. Han er ikke engang født blind. Ej, så er det virkelig slemt, faktisk. Ja. Det er fandme trist. Det er trist. Han var hård far, ikke? Men jeg elsker ham. Det kan jeg godt forstå. Hvor gammel var han, da han fik det så? Det var 2018, og han er 66 nu. Han er 66. I virkeligheden ikke, lad mig fortælle dig en historie om min far. Ja. Hans rigtige alder står ikke på hans papir. Gør det ikke det? Nej, det er fordi, da han kom til Danmark, ikke? Mm. Fordi jeg er født her. Ja. Men da han kom til Danmark, så gjorde skolen ham yngre, så han kunne følge med. Ja. Fordi du ved, ja. Så faktisk så, der står han er født, der står han er 4, regne ud. Jamen, han står, han er 60, ikke? Ja. Han er 60. Men han er rigtig 66. Okay, yes. Sygt. Så han har lige fået 6 år. Vildt. Ja, det er sygt, eller? Ja. Nej, han er 62. 62, ja. Ja. Jeg kan ikke huske, hvor gammel min mor er. Det var efter de blev de der 40 der, så holdt jeg op med at følge med. Ja, okay. Men det er ikke fordi det er, jeg ved, at vi er der. Ja. Jeg har reddet min ryg, min mor og far. Mange gange. Fuck. Hvor er det lige nu, børn? Det er bare YouTube. Ja. Jeg tror, du kan lukke noget. Nogle gange, ikke? Ja. Så er det bare bedst ikke at fokusere på det. Ja, ja. De er gået. Nu er det gået, ja. Ja, ja. Jeg ved, hun kommer. Hun kommer sgu tilbage hende der. Så må jeg sige, at jeg stopper i kameraet. Jeg stopper i kameraet. Nej. Det skal hun sgu ikke ødelægge. Og jeg er oppe på sin min i forhold til din. Ja. Jeg stopper i kameraet. Du ved, når man spørger sig, at man har et kamera. Ja, præcis. Så stopper de. Det her, det er et safe spot. Det er det. Ja, det har jeg lige fundet ud af. Jeg stopper i kameraet. Ja. Så jeg kan godt høre dig. Man kan også høre dig på kameraet. Ro. Hva? Hvad er det, du mener? Snakke til hende. Shit, man. Hvad står hun der bagved her? Hvis hun gør. Altså, jeg er ikke dum. Jeg tror, hun er god. Ja. Jeg skulle starte færdig med min. Jamen, så vil du starte, så kan vi, du bare starte på den her, så måske lige om lidt, når du vil magte, når du lige drukker lidt cola. Det kan jeg godt. Jeg kan godt lige starte på den lige her. Ja. Men du har også meget af din tilbage, du skal til at skylde dig lidt. Ja, du ved, jeg rører lidt langsomt. Ja. Det er sådan der, at når du bliver ældre, ikke? Så rører du langsommere. Du nyder den mere. Ja, det har jeg. Det kan jeg sgu godt forestille mig. Og så bliver du også bare kun skrive én joint. Så du... Ja, jeg synes, jeg skal have meget for at beskrive mig. Jamen, det kommer, når du ældre, så... Så bliver jeg skrevet sværere, eller? Ja, jeg gør det med, men måske også, fordi jeg råser sig en. Ja, det gør også. Også fordi, når du holdt... Du ikke, da du var yngre, eller? Jo, det gjorde jeg. Men jeg holdt en pause fra 19 til 22. Fordi jeg begyndte at ryge stille og roligt igen, da jeg var 22. Men jeg var fast... Jeg var selv ikke, at jeg var ryger igen. 24. Ja. Åh, shit. Så det er ligesom at starte forfra. Ja. Når du holder pause med en. Du skulle prøve det, det føles godt. Bare lige nogle år, hvor du ikke ryger, så ryger igen. Ja, det kan godt forstå, at du begynder at få arbejde, og så er du bare lige en eller anden dag.
Oh, der, jeg, må ikke, jeg ved ikke, hvad han hedder, men der er en, der er en i fjernsynet, ikke? Mm. Der, og han kommer i fjernsynet hver dag, og han tager interviews og det hele taget, ikke? Hvad nu det hedder. Og han ryger hash hver dag. Chef. Og han er voksen det hele. Det er også en fed levestil, synes jeg. Hvis man kan leve af at ryge hash eller et eller andet, ja, så skal I lave videoer, altså, hvis man kan leve af det. Ja, altså. Eller lave content et eller andet sted, og bare finde folk uden penge, og så bare gå rundt. Og vi er også hele dagen. Jeg skulle tænke på at stå op tidligt. Man skal finde ud af, hvordan man kan tjene penge på det, uden at sælge det. Ja. Fordi politiet kommer ikke efter mig efter det her. De har prøvet. Ja, ja. Hvad sådan der? Nej. Nu må vi se, om det bliver lovligt i Danmark. Hvis det bliver lovligt, så starter jeg igen. Det gør jeg også. Jeg kunne godt forestille, at det bliver mere fast. Ja, ja. Hvis man bare lige kunne køre ned i Næsø eller et eller andet. Er der en kaffebutik? Ja, ja, et eller andet. Ja, så kommer vi der hver dag. Ja, vi er der en del i hvert fald. Vi er stamkunde. Ja, ja. Jeg tror, de får mange stamkunder. Det tror jeg også. Men jeg tror også, de vil miste kunder på et tidspunkt, fordi så bliver det lovligt, og så kan det godt være lidt kedeligere. Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg synes i hvert fald, at det skal lovliggøres. Det synes jeg også. Det skal det umiddelbart. Det synes jeg også. Jeg synes ikke, at det skal... Jeg synes sådan noget, det er en plante. Mm. Og vi ryger noget, der er lidt... Og hvis vi får lovligt, så får vi lov til at ryge planten rent. Ja, der er ikke kemikalier i. Ja, ja, du ved, det her klump, ikke? Vi vil ikke være rigtig, hvad det er i selv, det lys. Nej. Det er lidt spor. Ja, det lys der, ikke? Ja, ja. Nå, jeg skulle lige snakke videre. Nå, skal vi nødt til Asbjørn, ikke? Mm. Det, der skete, var ikke, hvad det hedder. Omar har lejet en bil. Omar lejet en bil i mit navn, ikke? Mm. Jeg prøvede at sige nej, men han manipulerede mig til at sige ja, for jeg er flink. Åh, oh, shit. Ja. Lidt. Så... Ja, og så vidste jeg ikke, hvad jeg skulle gøre, og så lavede de et hvidvask på min konto. Så de kunne betale bilen. Blev du straffet for det? Nej. Åh, oh, okay. Jeg overlevede. Der var ikke noget, der skete bagefter. Åh, sygt. Der ikke nogen dom. Sygt. Det er lidt. Men jeg mistede Asbjørns mobil. Rundt af det. Ja, men det var ikke en idiot, jo. Jo, men det var hans egen skyld, fordi han gav ikke mig skylden. Oh. Hans mor. Han gav ikke Omar skylden. Han kendte ikke Omar så godt. Nej. Han kunne godt give Omar skylden. Men han gav mig skylden, fordi jeg var bange for Omar. Okay. Han gav ham hans mor en løgnhistorie. Shit. Det er vildt nok. Og jeg vidste ikke så meget om det der. Altså det er først lige nu, jeg regnede ud af, at det var hvidvask. Mm. Ja, det straffer fandme hårdt, det gør. Det er sygt nok. Ja. Det er sygt nok. Men hans mor kunne aldrig kunne lide mig. Hun er lidt racist. Hun er racist, eller hvad? Ja, hun tror... Jeg er ikke engang fra Mellemøsten. Men jeg er ikke bange, hun ringer. Min mor råbte af hende i telefonen. Okay. Så jeg vidste ikke, hvad det hedder. Hun troede på min historie. Mm. Hun troede, jeg var et misbrug. Nej, jeg er ikke et misbrug. Jeg har ikke noget narkogæld. Jeg blev udnyttet. Mm. Har du gæld nu? Nej. Der har du ikke. Du ikke jeg har betalt det. Du har betalt alt? Jeg har lige betalt alt her. Her er det nytår. Okay, så du klarer sig ikke, eller? Nej, men jeg har aldrig klaret sig. Okay, sygt. Jeg tør ikke. Oh. Nå, det kan jeg godt forstå. Det er dumt. Jeg ved, det er dumt. Jeg tror bare, at hvis jeg skal ryge, så skal jeg have penge til det. Ja, præcis. Det er også derfor, hvis folk siger, at du kan bare klods. Nej, er I dumme? Ja, det er dumt med klods. Ja, ja. Men det er, og det er også bare sådan, at altså, hvis jeg skal ryge, så skal jeg være et godt eksempel. Ja, ja, præcis. Bare sådan, at ikke klods. Det siger du fra nu af. Ja, ja. Det begynder jeg at sige på YouTube. Ikke klods. Ikke klods, hvad med? Det er fandme dumt. Hvis jeg skal ryge, ikke klods. Ja, det er dumt. Sørg for, at man har pengene altid først. Ja, ja. Fandme inden galt sådan noget, så jeg ikke lige har. Har du klaret sig? Ja, rigtig meget i hvert fald. Men der er det dumt med den der kokain der. Åh, chef, det er endnu værre. Ja, men jeg havde lige et misbrug på et tidspunkt, hvor det var i hvert fald 3 gram hver weekend. Og ja, det blev bare vildere og vildere, og så skyldte jeg bare flere og flere penge, og det gjorde jeg så, jeg arbejdede med Næsø på et tidspunkt. På fuld tid, sådan næsten et halvt år. Så hver gang... Slagelse? Nej, den gør det. Okay. Og så hver gang, så blev min gæld bare større og større. Og det var hele tiden min løn. Lige da jeg fik min løn, så var det oppe at hæve, og så give dem til dem, jeg skyldte. Og så
da jeg så havde afleveret pengene til dem, så spurgte jeg lige, kan I bare lige få 2 gram med her, så klodsede vi lige sådan næste måned, det var sådan hver gang, hvor jeg lige var sammen med ham der. Ja. Ja, det er sygt, hvor jeg har beskyttet rigtig mange penge. Ja, så du er jeg er ude af det nu, heldigvis. Jeg husker på ikke, men det handler ikke om dengang. Det handler om nu. Det handler om nu, præcis. Ja, ja. Og hvad der sker ned, og hvad der sker, og pyt med hvad der sker om et år. Ja, ja. Det er nu. Det er nu. Folk kan lære mig, folk siger, jeg synes meget, det er en detalje, ikke bare sådan der, fokusere på fremtiden. Ja, ja, men det handler også om nu. Ja, ja, præcis. Nu er det så. Ja, ja. Det glemmer folk. Det handler også om nu. Det er rigtigt. Men nu det hedder. Det gør fandme meget ved en sådan noget, når man tænker på tilbage på de der ting der. For det er fandme mange penge, mand. Røv mange penge. Jeg kunne have haft en fed bil lige nu, hvis du ved det. Ja. Men det var, men alligevel, ikke? Efter det, med grund til, jeg mistede, jeg slap ikke kontakt med Omar der bagefter. Han opsøgte mig stadig, ikke? Shit. Ja, ja. Og du kender mig, jeg vil bare sige ikke, jeg spillede bare dum. Ja, ja. Hvad nu det hedder, jeg lod som om, jeg var hans ven, ikke? Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Nej. Hvad skulle jeg gøre, hvad nu det hedder? Jeg var bange. Ja, det kan jeg godt forstå. Også fordi, man ved, der er mange. Ja. Og så endte med, at de endte med, at de kidnappede mig. Seriøst? Ja, ja. Shit. 2 dage inden min første dag. What? Fuck, man. Hvad skete der så? De kørte mig helt vejen til København. Mm. Og de skulle købe en bil i mit navn. Jeg betalte ikke for bilen. Mm. Den skulle bare stå i mit navn. Ja. Men de kan køre til Tyskland og få bøder. Åh, shit. Du ved, det er også noget. Ja, det må man sige. Men politiet har sagt, du skal ikke betale dem. Ja. Det har politiet sagt. Men det, fordi jeg er benyttet rigtig politiet med det der. Hvad gør jeg? Jeg har ikke lyst til at betale det der. Præcis. Men nu det, jeg har ikke lyst til at betale for dem. Ja. Altså, men nu det hedder. Politiet fandt bilen. Ja. Og jeg er det ikke? Kan man slange, hvis I vil? Hvad nu det hedder. Det vil det folk sige, hvad nu det hedder. Men jeg broke down. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg sagde bare sandheden til politiet. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg ville ikke det her. Jeg sagde ikke ja til det her. Jeg blev kidnappet. Jeg troede, jeg skulle dø, hvis jeg sagde noget. Jeg var stille. Præcis. Tror jeg japper her i bilen? Nej, jeg sagde ikke en skid. Ja, det er det. Det er sygt nok, det der. Ja, ja. Det er fandme sygt. Jeg overlevede. Præcis. Og det, jeg fik, var en klump hash, ikke? Mm. Men jeg vil ikke have det der hash. Ja. Jeg vil ikke have det der. Mm. Det er ikke, jeg havde allerede derhjemme, for eksempel, ikke? Ja, ja, det er det. Jeg begyndte at købe en lokale der eller efter. Ja, ja, det kan jeg godt. Og nu har jeg en ny. Skal jeg starte på den der nu, eller hvad? Jeg starter. Hvad er fanden ud af den her? Tryk på den. Tryk på hvad? Prøv at den gang. Jeg kan fatte, at skal ikke lige noget lige. Åh, sygt. Prøv selv. Det er stilet nok, det der. På den er Bronin. Der er mange ting. Det er sygt nok, den der. Skal jeg starte på den der? Ja. De kom hjem til mig, ikke? Mm. Og du ved, min mor fandt ud af det. Ja. Og min mor er sjæl, hun melder det til politiet. Ja. Hun meldte dem. De kommer ikke i nærheden af mig. Men nej, det er ikke skabt dårlig røg. Jeg står lidt så. Ja, det der. Nej, kun KV. Jeg var lige KV. Men er du uvenner med dem fra KV, eller? Nej. Det vil jeg ikke sige. Jeg vil bare sige, at vi skal ikke snakke. De har lovet mig. De har lovet min mor. Mm. At ingen at vi stopper, at vi stopper, at vi ikke stopper, at ingen snakker til mig. Okay. Hun har fået dem til at sige Waller. Shit. Hun har fået ham til det. Vildt. Ja, ja. Så jeg tror at faktisk, at det er seriøst. Okay. Du kan godt, altså jeg kan godt love dig. Min mor troede med at filme dem. Min mor er så savage. Shit, ja. Meget med sig savage. Du så det på video. Ja, ja. Jeg elsker hende, ikke? Du ved. Hvis du har respekt for mig, ikke? Så skal du have også have respekt for min mor. Ja, ja. Hun løber selv. Ja, ja. Hun løber selv. Og din mor, ikke? Hun kan bare tage respekt for min mor. Ja, ja. Min mor er sådan en, der alle kan lide. Ja. Men jeg er så meget stille. Ja. Hvad hedder? Min mor, hun snakker højt, når hun snakker. Man kan høre, alle i rummet kan høre hende. Og hun er en lille dame. Kun på 61. Åh, shit. Ja. Og hun laver god mad. Det er altså, når en smuk eller mad, så... Jamen, hun er asiat, så hun laver bare asiatisk mad. Det var i forskole og det hele. Åh, shit. Og beach. Det får jeg nok. Ja, jeg får noget andet end dig. Det er den anden kultur, jeg har. Jamen, jeg får rigtig kulturmad. Hvad får du? Hvad får du? Jamen, jeg har en mor, jeg får skidt. Nå, så er du også kultur. Hvad får I? Jamen, vi får sådan en tjekkesmad. Ah. Fucking forhånd.
bedste. Det er godt. Ja, men det er godt, at man har kulturmad. Ja. Danskere, ikke? Det er bare flæskesteg. Præcis. Det er rock og godt lave dansk mad også, og det frøder den, og en ja, frikadeller. Ja. Fandme frøderen. Frikadeller er også godt. Det er, ja, det, det er en god en. Det er en god en. Og stik flæsk og pisse fede sov. Ja, det er også sindssygt. Ja, det er det. Sgu nationalretten. Det kan jeg fandme også godt forstå. Det er også en god nationalret. Duo med bedre end kebab. Duo med bedre end kebab? Nej, det synes jeg ikke. Hvad er det kebab? Du mener pizzabrød, ikke? Ja, pizza. Er du mere græs, eller hvad? Nej, nej, jeg hoster. Ja, pizzabrød 100%. Ja. 100% med chili i, mand. Der skal bare gennemføres chili i den der. Ja, når der er chili i. Det får han. Men der er også en duo med chili. Jeg spiser ikke duo. Gør du ikke det? Nej, pizzabrød. Ah. Du skal prøve græsk. Græsk pizzabrød? Ja. Det har jeg sgu aldrig prøvet. Det kommer en video med rumvæsen smager det. Det er bedre. Er det det? Ja, det er tzatziki i. Tzatziki? Hvad fanden er det? Nå. Nå, det der er kurken noget, eller hvad? Ja, ja. Nå. Det gør det meget bedre. Det prænger over i det. Det kan jeg sgu ikke lide, tzatziki. Men du kommer til at kunne lide det her. Tror du det? Rundvæsen fik ikke engang lige tzatziki. Altså, må vi jo se hans reaktion, ja. Ja, ja. Glæder til videoen næste uge. Næste uge? Ja, den her kommer op efter. Ja, ja, ja. Hvor lang tid er den filmet? En halv time. Halv time? Shit. Det er bare, du ved, det er en kort podcast. Den med Ben, ikke? Jeg ved ikke, om du har set den med Ben. Jeg har set lidt af det, ja. Du ved, ham der også er asiat. Ja. Jeg ved ikke, om du ser den smoke talk. Det skal du se. Ja, ja. Kan du, nå, det, Ben, jeg ved godt, hvem Ben er. Ja, ja. Jeg ved godt, hvem Ben er. Ja, Minimaj. Ja, ja. Er det ikke ham, der bor i København nu, eller jo, jo. Jo. Jeg har godt fulgt det med. Men nu det er... Hvor langt er du nu ved din? Snart færdig. Snart færdig. Okay, sygt. Jeg kan også lige have den. Ej, jeg gemmer røven. Hvis jeg skal, hvis jeg vil være skæv. Ja, det gør du også. Så har du lidt jo, kan man sige. Ja, ja. Det er også nogle gange, ikke? Nogle gange har man bare lige brug for. Ja, man lige får lige 3 væs eller et eller andet. Ja. Så 4 væs, det er meget godt. Så har man ekstra. Ja, men jeg skal stoppe på det. Jeg stopper på den første af det der. Det kan du godt. Ja. Bare tag en kold tyrker først. Det er bare lige, jeg skal bare i gang. Rysmøger. Spis chokolade. Gå ud og købe chokolade. Ja, det er rigtigt. Er chokolade ikke banger? Det er frødent. Ja, ja. Det er svært først. Ja, men det er også fordi alt er frøden, når man rører ja, sig, ja, ja. Når du skæver, man. Det er ja, jeg er rigtig, man har ikke lyst første dag. Nej, jeg synes bare, at det ødelægger. Når man er vant til at være skæv og så æde noget, og så når man ikke er skæv, det synes jeg er kedeligt så. Når man æder kender. Er vi enige? Ja, ja. Er det også der, hvor en af problemerne ligger? Du kommer til at blive sulten alligevel. Ja, det er selvfølgelig. Kender du det der, når man ikke kan skide? Eller hvad der er skæv? Okay. Det er sgu ikke lige... Jeg kan ikke. Du kan ikke skide? Jeg kan ikke skide. Jeg er nødt til at være fuldstændig ædru for at være... For ja. Det der. Kender du ikke det, når det også forsvinder, når du går i bad? Hvorfor du? Når du føler... Nogle gange så... Efter du har været i bad, ikke? Ja. Og du er skæv. Du kan skæv i bad. Har du ikke prøvet det? Ja, jeg skal nok få et eller andet. Har du ikke prøvet det, hvad du der forsvinder, eller nogle gange så bliver det værre? Det skifter. Ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg har sgu ikke prøvet. Det tror jeg ikke. Jeg synes ikke. Altså lige nu, der kan jeg godt mærke, at jeg er rimelig bash, ikke? Ja, ja. I forhold til hvad jeg plejer, for jeg føler ikke, at jeg bliver skæv af det, når jeg laver dem selv nærmest. Jeg propper fin mængde i, jo. Mm. Så, men det kan godt være, at min krop er ved at blive vant til det. Det skal den jo ikke helst ikke være. Åh nej. Ja. Men jeg ved godt, at jeg har et lille problem. Jeg er ikke afhængig. Jeg ikke kæmpe mig så junkie. Det vil jeg ikke sige. Jeg vil sige, at en junkie tager heroin. Ja, ja, ja. Men du ved sådan... Hash junkie vil nogen beskrive det som. Narkoman eller andet. Ja, ja. Det tror jeg, det er jeg sgu ikke. Nej. Nu har jeg også lige stoppet med kokain. Det er fandme det dummeste, man kan gøre ved sig selv.
Ja. Der er snart halv møde. Må jeg få den? Ja, ja, selvfølgelig. Hvad tyder alle dine bus kommer? Jeg kigger på det bagefter. Jeg tror, du har også fået din egen, og så nu har du også lige prøvet at få en halv. Ja, ja. Det er også. Til det. Ej, man kommer i stemning, man kommer i stemning. Det gør det, det gør det. Ja, ja. Og jeg har også været en, du har set, bare kun set på nettet. Mm. Det er faktisk noget med mig i videoen. Tror du, jeg var højere, eller tror du, jeg var lavere? Jeg ved ikke, om du var højere. Ah. Jeg tror, jeg var S, S, eller S. Ja, ja. Jeg havde ikke særlig højere. Nej, det synes jeg ikke. Hvor høj? Ja, 1,72. En 1,72? Ja. Ben er lige så høj. Shit. Og Patrick er 1 cm højere end dem. Ja, okay. Og så er der Bravin, han er 1,80, han er heldig. Han er lige ved 1,80. Åh, oh, det er fin højde. Ja. Det er en god højde. Jeg er 1,89. Du er 1,89? Ja. Jeg står på mit patch af 1,88, ikke? Men jeg er blevet målt. Vildt. Ronan, han er 2 meter. Åh, det er da kæft. Det gad jeg fandme godt at være. Ja. 2 meter højde, det er fandme en syg højde. Det er sådan, det er med alkoholikere. Man skal bare drikke mælk. Bare drikke mælk. Ja. Det føler jeg fandme, jeg har gjort hele mit barndom, mand. Der var ikke skidt en skid. Du skal bare blive ved. Han er med alkoholiker, han drikker stadig mælk. Så hvis ikke han tømmer 2 kartonger mælk på en dag. Hold da kæft. Jeg kan godt tømme en hver dag. Ej, ja, det er der sgu ikke budget til der. Oh, det er fandme dyrt, man. Det er rigtigt. Det er fandme ikke det. Det er fandme værre. Han kan godt bunde 2 på en dag. Ej, det er vildt nok, hvis han er så alkoholiker. Mælkoholiker. Nå, mælkoholiker. Ja, ja, det er fedt. Den var alkoholiker også. Nej, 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 det er det ikke. Det er det ikke. Det er det ikke. Men rørbanken. Åh, oh, shit. Sygt nej. Men jeg var med mælkoholiker. Så det skal også lille fredag i dag. Oh ja. Yeah. Fuck, tik. Ja. Det er noget bræk. Ja. Er den der krasse, eller hvad? Ja. Det er du sgu okay, synes jeg. Jeg tror også, fordi jeg røg. Jeg ved ikke, om jeg er rullet. Jeg skal bare noget drikke. Ja. Fuck, det er dumt, man. Jeg skal til terrorifting. Eller terrorprøve her den 6. Man. Jeg sidder og rører lige nu. Ja, den 6. For dag så er det i dag. Den anden, tror jeg. Er det ikke bare bedre sådan, du vil skrue ned nu? Jo, det skulle jeg gøre. Jeg skal også øve mig. Ja, ja. Fordi man bliver jo dum i hovedet af at ryge. Det gør man. Ja, sløv, gør man. Ja. Jeg bliver også sløvere, det har jeg aldrig mærket. Men er der nogen ting, hvor jeg kan lære mere? Ja. Ja. Boksen ikke, der lærer mere. Jeg kan huske min, jeg kan huske ikke, når jeg er skæv. Også når jeg er ædru. Shit. Var det ikke også noget, at du var syg til at slås? Jo. Var det det? Jo, jo. Du gik til en eller brasiliansk kampsport. Det var ja. Camarilla eller hvad noget. Ja, sygt nok. Jeg så det bare en anime, ikke? Og sagde, det vil jeg lære. Anime? Ja, jeg så Death Note, ikke? Og han sagde, han kunne carbonara. Og så læste jeg om min yndlingskarakter, ikke? Ja. I serien, ikke? Så så læste jeg, han kan carbonara, ikke? Så sagde jeg, det vil jeg lære. Shit. Det der kan være sådan noget anime kampsport, hva'? Jeg bruger meget benene. Jeg sparker dig bare! Ja, ja. Jeg bruger også armene, ikke? Du ved, men der er boksning bedre. Men det er meget benene. Ja, præcis. Har du aldrig tid haft en slåskamp? Bro. Hvis jeg er rigtig, ikke? Ja. Man kan bare gøre sådan her. Træde på dit ben, ikke? Mm. Og så har man lavet det ens liv. Hvad mener du? Kender du ikke det der, du ved? Det er et trick. Okay, jeg siger, du står her, ikke? Ja. Hvis jeg nu får, for eksempel bare får dig her, og gør sådan her, så træder jeg hårdt nok, ikke? Så knækker jeg jo selvfølgelig din ankel. Ja. Og så med dig ens løb. Ja, det er et sted, selvfølgelig. Det er de der parabeller, hvad du ved, du skader, du skader, hvis det er roligt. Ja, sygt. Sådan der. Det er fandme sygt, det der. Man går efter. Det er meget. Så dig skal man ikke komme op og tage op og smage. Altså, jeg kan bruge min ben. Det er sygt, eller hvad? Jeg er bare fladfod, men du ved, det skal man også være. Ja. Men nu skal jeg bruge min arme.
Er du frygtet ude i byen? Jeg tror ikke, folk lader mig være. Mm. Der er ikke nogen, der går op til mig og siger, fuck dig. Ja. Altså, bro, jeg ser også seriøs, ud. Når jeg går, du ved, det er ikke engang, fordi jeg prøver, jeg slapper bare i ansigtet. Ja. Det er sådan, du ved, det er min resting bitch face. Det er rigtigt. Altså, egentlig så er jeg bare lidt ligeglad, hvad der sker. Jeg kigger bare omkring. Men jeg tror lidt, at folk snakker om mig. Ja. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg gør mig ikke noget. Nej. Men folk kan bare snakke. Ja. Folk kan bare snakke. Altså i sidste ende, ikke, så er det mig, der vinder. Hvem er det, der laver YouTube? Det er det. Det er ikke mig, der er en PC'en. Præcis. Altså, jeg er her. Og på YouTube. Så jeg er ikke en PC. Ja, det er rigtigt. Skal vi se nogle videoer? Ja. Skal vi se nogle videoer? Nogle videoer? Ja. Hvad er mig? Til Smukshov? Det kan du sgu gøre. Ja. Med min telefon, hvad? Ja, fordi jeg kan jo ikke se den. Jeg har 12% på. Okay. Skal jeg ikke. For helvede. Du ser mig også på computeren, eller? Ja. Du ser på computeren eller på telefonen? Hvad mener du? Mest jeg bruger ikke så meget min telefon. Okay. Ikke lige PC. Mm. Selvfølgelig slapper jeg, men altså, jeg er ude en gang om dagen. Mm. Lige ude for en bar, så med drengene. Kan jeg jo forstå. Ja, ja. Skal vi hygge dig jo, ikke? Ja, ja. Du kan altid drikke din bajer. Præcis. Man behøver ikke en joint til en bajer. Ah, nej. Men en bajer er altid god. Jeg gider ikke drikke, når jeg har råd, synes jeg. Nej, det gider jeg ikke drikke. Kender. Ja. Ej, du skal selvfølgelig ikke blive alkoholiker. Vi er bare lige... Folk tror bare, vi er sådan nogle junkies, mand. Men det er vi fandme ikke. Nej. Vi skal jo ikke junkies. Men ved bare meget om det. Ja, ja. Man er jo ung for ældre. Ja, ja. Så lyder man jo lige sit liv en gang. Og så kommer man videre. Bliver man ældre, og så har man haft fucking gode minder. Og kommer tilbage på det. Og kunne tænke tilbage på, ikke? Ja. Sådan er det jo. Tiden flyver og fandme så hurtigt, mand. Jeg mødte to fans i Fælledparken, ikke? Ja. Eller, jeg blev genkendt to gange i Fælledparken, faktisk tre gange. Mm. Tredje gang er to gange er den samme gruppe, ikke? Mm. Der var det bare mindre drenge, der gik. Åh, shit. Men så den første gang, det var bare sådan der, det er pjusken og rumvæsen! What? Det var sådan der, ej. Det var helt hype. Så det, jeg sådan streams hver dag. Sygt. Stabil. Ja. Det er sgu meget fedt. Og så den sidste, jeg så, ikke? Men det der, han havde en veninde med, ikke? Mm. Og hun vidste ikke, hvem jeg var. Det kunne man se. Mm. Jeg tænkte, men det der, men jeg tror, hun synes, jeg var pæn. Yeah. Fordi når hun stiger på mig, så siger hun, hvem er det? Ja. Og så siger hun, hvorfor er det så seriøst? Fordi hendes ven var sådan der, det pjusk, mand. Han er den varmeste. Sygt. Ja, hun var sådan der, hun var aldrig... Så hun var bare fælles i mig. Ja, hun bare. Sygt. Det ved jeg, hvad det er. Hvad er det? Hvad er det der? Det pjusk, mand. Ja, og rumvæsen. Sygt. Ved du, hvem det er? Fordi jeg sagde også bare, følg med i tiden, mand! Ja, ja. Nå, jeg skal vise dig, hvad jeg har. Jeg har noget med. Nå. Åh, shit. På videoen. Sygt. Stilet, den er stilet nu. Jeg bliver nødt til at have den med. Det er faktisk det nye smoke talk. Ja, ja. Nu har jeg to. Altså, du har den på hver smoke talk, eller hvad? Har de fået den? Det første gang. Shit. Ja, men jeg så den godt i går. Ja, ja. Ja, ja. Har de fået den i går? Det er den første smoke talk med den. Sygt. Det ved jeg nok. Ej, den er fed nok. Ja. Så skal de holde... Det må give noget tid. Så må de bare sige, fuck af. Ja, ja.
Har du været nede i Smokers Paradise eller hvad? Selvfølgelig. Er der, kan man ikke købe fucking mange mixerbakker og sådan noget? Jo. Har de jo. Jeg har også købt blondspapir. Hvad? Jeg kan blondspapir der. Hvad for noget? Blonds for cones. Hvad ved I nu? Jeg skulle lave en blond engang. Nå ja. Du er skæv. Ja, jeg er sgu. Du er skæv, ja, synes jeg. Ja, jeg synes også. Jeg har også røget lidt hurtigere, du har. Ja, det er rigtigt. Nå. Skal du have det sidste? Ja, jeg skal gøre det. Til du ikke har mere, så gemmer så tager resten af. Og så slår vi smukt hår. Tager du resten af den der? Vil du have den? Nej. Altså, jeg tager resten af den der, men vil du have resten af den der? Hvis du ikke, til du ikke gider mere. Nej, du tager bare resten, hvis det er. Så tager resten af den. Ja. Bare gør det. Okay. Jeg tror også, du er godt skæv. Jeg håber, du klarer den. Ja, selvfølgelig. Det skal jeg sgu ikke noget. See you, fam. Vi ses derude. Okay.